Pas på. Ja. Godt så, kan du. Wow. Ham er idiot. Facts. Nej. Wow. Kom on, men hvad er det farligt, det dør i verden, kan du? Det er 9. Svaret er 9. Bro, jeg var lige næsten helikopter ned i verden over os. Det er min max. Så svømmer vi ind som sædceller, ja. Armageddon, hvor han saver kondomet op. Lad mig lige komme med, mand. Hallo, mand. Jeg vil vente, det vil være varm. Lad mig lige komme med, mand. Hallo. Lad mig lige tage den her i stedet for. Yo! Så kill on B side, please. Det er bare min Nej, det parkeringsskive, giver mig at have tunnel vision. Parkeringsskive, mand. Der er en timer på. Hvad fanden? Ja, det er meget bedre. I'll remember that next time. Fucking backbone. Bro, predicted lige, du skulle til at komme bare. Oh shit, så! Hold pære, mand. Yeah, bunny. Yeah, bunny. Nej! Marie, skal du ikke lige skide? Nej. Hvorfor skal missionen stoppe her? Altså, vi skal hele Girl, man! Det er også... Nå ja. Vi kan bare skyde på Nu skal vi virkelig, man glemmer bare at køre. Oh my god, bro, smellow vision, som er fucking TOC. Bro, så bare lige en pause midt på motorvejen. Sådan tager du. Bro, den ene side af min bil er fucking knust. Fuck. Så klar som en sædcelle lige nu. Fuck. Skal kondomen op, mand. Åbn kondomen, ham nu. Og nu den fucking kondom væk. Ups. Brækket! En af fucking gang. Kom væk, mand, kom væk, det er mit æg, bro, det er mit æg, mand. Okay, vi er blevet trillinger. Trillinger. En af dem har græsår, mand. Græsår. Fucking organisk tvilling, mand. Bro, bare puttet en masse has på. Fucking Nå, men jeg tror, det er sådan. nej! Nu kan du kun en halvanden. Det kan man kun. Hvad fuck? Nu er vi alle Fordi sammen vi har fucket været- op i et run, det er crazy, man. Vi har jo været i gang hele dagen jo, ikke? Altså, de her knæer er ikke, hvad vi har med. Nej. Nu kan jeg lige der fucking ligger en bul under mig. Fucking er så tyk, at alle 4 hjul ikke rører jorden. Det er crazy, man. Det er sådan nogle, der er nede med mekanikeren. Man bare lige kører henover, og så kan de skrue på hjulene. Fuck you for days. What else do you up? Jeg giver egentlig $100 mere, så hun hopper. Boller I så? Ja, nu boller vi.
Kan du høre det? Du skal skifte radioen, du skal... Men bro, kan ikke engang kravle op af en 45 grader bakke, altså. Det skulle også varmt. Fucking læder hans... Du er en gangster! Fucking hun skreg ligesom ikke i år. Au. Fucking tager han bare sin gun ud. Oh my god, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad laver ham der? Bro, hvem er han sur på? Han er i gang war! Han døde til recoil! Han døde over på helvede! Hvad fuck sker der? Bro, jeg blev kørt over en eller anden dude! Jeg er lige kommet ud! Okay. Noget af det. What? Jeg lader nogen på vejen. Oven på broen. Jo. Hvad fuck laver han? Hvad? Pas på, der kommer en dude, der kommer en dude! What the fuck? Han kommer Kommer her, han han hen? kommer så... Så skatter I bare. Wow! Hvorfor kunne I komme ind? Jeg kan heller! Så skal vi den anden vej. Nej, Ikke, de Ja, kommer ja. åben. Døren er låst, mand. Kom. Hvad fuck? Hvad? I er for langt oppe, mand. Nå. Hvad? Dum. Nej, hvad sker der? Den er tung! Åh, fuck, den er tung, den er der. Ej, Hvad laver du? skal vi lige højklik på mig, mand? Jeg har lyst til at slå ham der i nakken, mand. Bro! Ja, der er også en der. Der er også en derovre. Oh my god. Hvorfor er jeg maske på? Er jeg maske på for jer? Ja. Ja. Prøv lige at gå ind i ham der, prøv lige at gå ind i ham der. Okay. Nej. Vi har bare biler mig op. Vi har fundet kakkelakkerne! Slå dem ihjel! Der er kakkelak herinde, mand! Der er kakkelakker! Fucking klam brun kakkelak der! Der er en sort en herovre. Tør jeg lægge Jeg en slet ikke flaske? feeling, at vi er sådan... Hvorfor har vi sådan fucking trolde på ryggen? Sådan en fucking Mario-taske. Er der noget værre rod derinde? Det er totalt 10-4 derinde, du. Ja, Ikke gå derinde. Ikke gå derinde, man har fandme farligt, du. Ind og kør på trapperne, du. Hvad er det der for noget? Fuck, jeg fik et chok. Lad nu være, mand!